Jeg hedder Anne-Line Lynggaard, og jeg er seksolog. Jeg har fået nogle spørgsmål fra jeres klasse, eller i hvert fald en gruppe i jeres klasse, i forbindelse med noget, I har omkring sex. Jeg har fået en stribe spørgsmål, og det vil jeg prøve at besvare så godt jeg kan. Jeg har lavet et lille manuskript, så jeg kigger lidt ned den gang imellem, men jeg håber, det går alligevel. Det første spørgsmål, der bliver stillet, det er, hvornår bliver seksuelle grænser overtrådt? Seksuelle grænser, de bliver overtrådt, hvis man ikke er enige om, hvad der skal foregå, og hvornår det skal foregå. Og hvis det skubber til noget, man ikke er parat til. En seksuel grænse, den kan også blive overskredet bare ved at høre nogen tale om sex på en måde, som man ikke bryder sig om. Eller ved noget, som man ser i fjernsynet, eller noget, man ser på nettet. Bare fordi man har en bestemt alder, så er det ikke sikkert, at man er parat til at have sex. Det kommer helt an på den enkelte. Når man har sex, så skal man være jævnbyrdige. Det vil sige, man skal have lige meget ret til at bestemme. Og den ene må ikke være i en overposition i forhold til den anden. Det betyder en position, hvor man ikke kan sige nej, fordi så vil det gå ud over en selv eller nogen, man kender. Et eksempel, det kunne være en lærer og en elev. Læreren kan give dårlige karakterer, eller han eller hun kan køre på en, hvis man siger nej. En anden situation kan være en chef og en medarbejder, hvor chefen har ret til at fyre medarbejderen af en eller anden årsag, hvis den her medarbejder siger nej til at have sex. En fyr, der er meget ældre eller har en høj status på skolen, han kan også hænge dig ud over for kammeraterne, hvis du siger nej. Det kan også være, at man er enig om at have sex, men så kommer den ene i tanke om, at det vil han eller hun ikke alligevel. Det kan også være, at han måske gerne vil have et blowjob. Det vil hun ikke give ham. Og så bliver hendes grænser overtrådt, hvis hun føler, hun er nødt til at gøre det alligevel. Eller hvis han tvinger hende til det. Det er nøjagtigt det samme med kærester og ægtepar. Hvis den ene mere eller mindre tvinger den anden til at gøre noget, han eller hun ikke har lyst til, så får man sine seksuelle grænser overtrådt. Så bliver der spurgt, hvad kan grunden være, tror du? Jeg tror, at grunden til, at nogen overtræder andres grænser, det tit er fordi, man ikke har fået talt ordentligt sammen først. Det kan også være, fordi man er fuld, eller man har røget has, eller taget stoffer. Så er man ikke så god til at høre efter, eller til at mærke de signaler, som den anden sender. Hvis man er den, der får sine grænser overskredet, så kan det også være på grund af alkohol eller stoffer. Men det kan også være, fordi man er bange for, hvad der sker, hvis man ikke siger ja, eller hvis man ikke gør det, man bliver bedt om. For eksempel, at hvis ens kæreste går ud og finder en anden, eller man bliver mobbet eller holdt uden for en gruppe. Når man er meget ung, så kan det være, at man ikke kender sine grænser, før i det øjeblik, de bliver overtrådt. Og så føler man måske ikke, at man kan sige nej, fordi nu er vi jo i gang, og ja, jeg lagde måske også selv op til det, eller jamen, jeg sagde jo ja. Det næste spørgsmål, det er, hvorfor har man seksuelle grænser? For mig, der er seksuelle grænser det samme som alle andre grænser for, hvad andre kan eller må gøre mod en. Det handler om, at vi som mennesker har ret til at bestemme over vores eget liv og over vores egen krop. Hvis man får sine seksuelle grænser overtrådt, kan det skade en, når man bliver voksen. Det er et af de mest alvorlige overgreb, man kan blive udsat for. Og det har store konsekvenser for dem, der udsættes, både i forhold til helbredet og meget i forhold til livskvaliteten. Der bliver spurgt,
Hvor mange tror du årligt bliver voldtaget? Det har jeg undersøgt lidt på, og man ved, at der anmeldes ca. 500 voldtægter eller voldtægtsforsøg til politiet hvert år. Desværre så er det sådan, at der er ca. 4-5 gange, måske mere, så mange, som ikke anmelder det. Man regner med, at der hvert år finder i mellem 2.600 og 3.000 voldtægter eller voldtægtsforsøg sted. Over halvdelen af dem er under 25 år. Jeg tror, at det desværre kan være mange flere, hvis man i stedet for voldtægt tænker seksuelle overgreb. Og de kan være meget. De kan være store. De kan også være små. Men små er nok til, at det er et overgreb. Man skelner imellem det, man kalder parvoldtægt, altså hvor man er kærester, eller hvor man er gift med hinanden. Så er der det, man kalder kontaktvoldtægt. Der kender man hinanden, men man er ikke kærester. Og så er der den gruppe, der hedder overfaldsvoldtægter. Det er der, hvor man aldrig har mødt hinanden før. Altså for eksempel en fremmed mand, der kommer ud af en skov eller overfalder en pige på gaden. Jeg tror, at overfaldsvoldtægterne, det er dem, vi hører mest om. Det er også dem, der er flest af, når vi ser på statistikken. Og jeg tror, at parvoldtægten er den, man hører mindst om. Jeg tror også, at det er blandt par, altså der, hvor man er kærester eller gift med hinanden, der er mange mennesker, som får deres grænser overskredet. Selvom de ikke tænker på det som voldtægt, så bliver de udsat for noget, de ikke har lyst til. Men de tør ikke sige fra, fordi de er bange for, at kæresten går sin vej, hvis man siger, at man ikke vil være med. Der er et spørgsmål, der hedder, hvad kan samfundet gøre bedre for, at det ikke sker? Jeg tænker, oplysning, oplysning, oplysning. Man skal vide, hvad det er, man gør mod et andet menneske, hvis man tvinger sig til sex. Og man skal vide, at man har ret til at sige nej, og at det er i orden. Det at arbejde med det, være åbne om det, snakke om det, lave opgaver om det, præcis som det, I gør nu i jeres klasse. I kan få sådan nogen som mig til at komme og fortælle om sex og seksualitet. Så kan der blive snakket om alt det, man ikke tør snakke med lærerne om. Der er lige nu, for kort tid siden, lavet nogle nye regler, nogle nye love, eller en ny ting i loven, om hvor man som kommune, altså her i jeres tilfælde Odense Kommune, skal ind og kigge på, hvordan man kan forebygge, at for eksempel seksuelle overgreb sker. Og det er jo noget, vi håber kan lave rigtig meget om på det. Det sidste spørgsmål, det er antallet af voldtægter steget eller faldet siden gamle dage? Nu ved jeg ikke, hvad I tænker på, når I siger gamle dage. Men i helt gamle dage, der har det jo været helt tilbage til vikingerne. Voldtægter eller seksuelle overgreb, de har altid været der. I vikingetiden, der hærgede vikingerne landsbyerne, og de voldtog kvinder og piger. Og det gjorde man ikke særlig meget ved. Voldtægter er også kulturelt bestemt. I nogle lande, så er det stadigvæk sådan, at det er kvinden, der bliver straffet, hvis hun er blevet voldtaget. Jeg tænker på, at det nok nærmere er voldtægt som begreb og vores viden om eftervirkningerne, der har ændret sig. Så lovgivningen, den er blevet lavet om. Det er den blevet mange, mange gange i løbet af de sidste hundredvis af år. Man ser meget mere alvorligt på det nu. Det har været sådan lige indtil for nylig, at man fik straffen for voldtægt nedsat, hvis man var gift med hinanden. Men nu er det altså blevet sådan, at nu er det den samme straf, uanset om man kender hinanden, eller om man overhovedet ikke gør det. Voldtægt er voldtægt. De sidste 10 år, der har ansatte været nogenlunde det samme. Og så kan vi jo kun håbe på, at det snart ændrer sig. Når vi begynder at snakke om det,
Så dem, der krænker, altså laver voldtægten, de lader være, fordi det er skadeligt og det er strafbart. Og sådan, at ofrene bedre tror på, at de har ret til at bestemme over deres egen krop, og at de tør sige fra, uden at være bange. Det var sådan lige, hvad jeg kunne komme i tanke om i forhold til de her rigtig, rigtig fine spørgsmål, jeg har fået. Tak fordi I gad at lytte med.